Se lige derovre. Hvad er det? Hallo. Er du okay, Pixley? Hejsa. Din fjer? Det gør ikke noget. Behold den bare. Der er masser af andre, hvor den kom fra. Mange tak. Den er så smuk. Og man kan sætte den i håret for et endnu mere glamourøs look. Vildt flot. Hej, jeg hedder Sage. Bor I her i nærheden? Nej. Og for at være helt ærlig, så ved vi ikke engang, hvor vi er. Vi kommer fra Jungleskoven. Det er der, vi bor. Eller boede. Helt i udkanten af Evigvild. Ja, hvor der er skønt og varmt. Men pludselig kom der en kæmpe storm, og et træ væltede ned over vores hjem, og vi blev ført væk af den kriblende bæk og endte hernede, og jeg aner slet ikke, hvor vi er nu, eller om vi overhovedet er på rette vej mod vores hjem. Og jeg talte helt vildt hurtigt, gør jeg ikke. Jeg bliver sludret så tål, når jeg er nervøs, og det er jeg vist nu, fordi jeg ikke kender jer, men lidt sang plejehjælp på nerverne, så hvis det er okay, så